$3. $3, siger du? Det var dog en pæmret pris for sådan en par. Hun nævner lige. Sand at sige, pretty finger til. Jeg har lagt risiko til at lægge på. Hun er til at fjerne nogle af dine 10 pænder i syrebad. Så er jeg hjemme! Klokken 4. Tracy, kom så til eftersiden igen. Tracy Tørnvald, opfører dig pænt og gift pænt på vores gæst. Goddag, Mrs. Pinkleton. Også dig, Penny. Goddag, Mrs. Pinkleton. Jeg mener mor. Helt vildt med ham der, Connie Collins. Prøver! Det er jo absolut uanstændigt at danse til sådan noget farvet musik. Der er jo ikke farver i sådan et fjernsyn. Så byd velkommen på bedste indsmidte Baltimore-manier til vores allesammens Harry Manette Spritzer. Ultrahold. Jeg er stolt af at kunne præsentere sådan nogle dygtige unge mennesker for hele nationen. Vores store gennembrud! Det er også direkte fra galashowet, at vi kårer Miss Teenage Hairspray. Og det er jer seere, der afgør, hvem det bliver. Store gennembrud. I sikkert er et yndig slank pige. Slank? Ja, men danse, det kan hun altså ikke. Lille gumpe tunge gås. Nu dør jeg altså. Se, hun har længe lagt hendes
Christina ikke hairspray. Så husk at stemme på mig for dig. Ja, det er en... Det er en stemme for mig. Nå, der er Amber. Du improviserer vist nok i dag. Og apropos uforudsete begivenheder. Vores egen lille festraket, Brenda, holder en lille pause for showet. Hvor længe skal vi undvære dig, Brenda? 9 måneder. Og derfor søger vi nu en pige, der er lige så festlig, men måske knap så ustyrlig. Vil du med til byens bedste fest? Tjek på skole i morgen og kom herned i studiet og aflægge prøve. Dom og Krille, det er min livs store chance, jeg skal så meget aflægge prøve. Dom og Krille, det er min livs store chance, jeg skal så meget se dig aflægge prøve. Slut for det, og du kan lige prøve. Der er ikke noget, der hedder pæk fra skole her i huset. Men, Mrs. Trinker... Penny, gå ud til din mor og se, hun kalder på dig. Gør hun? Nå, så må jeg hellere skynde mig. Farvel, Mrs. Trinker. Hej, Tracy. Hold da op! Der var godt, at der kom en myldertrafik herop. Død! Goddag, de damer! Prøv at, siden jeg har fået en ny sponsor, kom jeg ned i forretning, ikke? Så sagde jeg eksploderet! Og den har mit to latter på mig det så i dag. Og Wilbur, latteren er helt på din side. Far, i morgen skal jeg aflægge prøve som danser i et tv-show! Hvis altså du kommer forbi mig, unge dame. Og hvad har jeg sagt til dig om det der? Du ligner jo en uartig bærejomfru med franskbrødshår. Mor, kom nu ud af 50'erne. Selv Jackie Kemble, de sætter sit hår sådan nu. Så vidt jeg ved, at du ikke er Amerikas første dame, vel? Det er sikkert også derfor, du fik eftersidning igen i dag. Du er jo fuldstændig hård, grænseløs pigebarn. Oh, Wilbur, sig noget til hende. Piger som os, Tracy, vi kommer aldrig i fjernsynet. Hvad mindre folk skal have noget at grine af. Den klarer jeg. Tracy! Det der fjernsynsaløg er noget, du rigtig gerne vil. Det er min store drøm, far. Så skal du gøre det! Det er Amerika, min skat! Du skal tænke stort for at blive noget stort. Stort? Det kan man jo sagtens blive. Det er jo ligesom det, der er problemet. Prøv at høre. Da jeg var din alder, så tryllede mine forældre mig op og løb væk med cirkus. Men jeg sagde... Nej, det er jeres drøm. Min drøm, det er at åbne en verdensomspændende kæde af spøgelseskæftbutikker. Okay, det er så godt nok kommet ned til den ene. Men en skønne dag, når jeg forhindrer luften i at fisse ud af min brunepude op i borg, så er de igen ud over hele kloden. Forfølg din drøm, min skat. Før i tiden havde jeg kun én drøm. Nu har jeg 2. Du er ikke til meget hjælp her. Nej. Tak, far. Tracy, kom lige herop igen. Jeg har stadig sækkevis af vasketøj, der skal lægges sammen. Og den her opkvikkende slankepille virker snart ikke længere. Mor, jeg vil være berømt. Hvis du vil være berømt, så lær at fjerne blod fra bagsæder. Se, det er noget, der er penge i. Tror du, at jeg ønskede at bruge hele mit liv på at vaske og stryge andres tøj? Nej, jeg vil designe det. Jeg troede, at jeg skulle blive den største inden for BH. Ja, man skal passe på, hvad man ønsker sig. Se så, Alexander. Stop med den der. Men mor, jeg så bare Connie Conchow hen hos Tracy. Penny Lou Pinkelton. Har jeg måske ikke forbudt dig med terrassemusik? Se mig en gang. Ved du ikke, at man kan blive blind? Ja. Eller gravid? Eller homoseksuel? Når politiet en gang finder din far, så vil han give dig en ordentlig andefuld. Du dansede rædselsfuldt i dag, Amber. Jeg vil med glæde snyde og bedrage for at hjælpe dig med at vinde den liste teenage hairspray-titel. Men du må så også hjælpe dig selv. Så lad mig fjerne den hudrum. Stop. Sådan behandler man ikke nyvasket tøj. Hør, en skønne dag, så arver du Ednas vaskestryg. Er du så klar til at tage over? Det håber jeg godt nok ikke. Du skal ikke svare igen.
ikke være næsvis. Du kan godt glemme alt om den danseprøve. Åh, kom nu! Nej! Mor! Stop! Det er klart, jeg er uerfaren. Sæt! Men jeg er ikke noget pattebarn. Slut! Mit liv er din hjertesag. Nej! Men ærligt talt, så er jeg slap af. Tracy, hvad sker der? Klokke, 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 klokke.
Jeg kan altså ikke høre nogen.
fremtid. Hvor Conny? Jeg vil altså gerne danse for ham. Jeg er producenten, og hvis jeg må være så fri. Første indtryk, siger jeg. Jeg har aldrig set en stor Jeg er en slem pige, der fortæller mit drama.
det her. Tracy Turnblad, du kan godt glemme alt om college. Du bliver sat i observationsklasse sammen med resten af klientellet her. Observationsklasse? Og hvor fører det så hen? Helt til tops. Velkommen til skolefesten, og en særlig velkomst skal lyde til aftenens discjockey, kendt fra radio og fjernsyn, Mr. Corny Collins. Hej til jer, der går på andet år. Ja, et eller andet år. Lad os fyre op under festen. Vi er klar med hede hits og højt hår. Her er dansen, der er hottest lige nu. Og den hedder... Den danser! Og hvor så I den først? Okay, vi er klar til at danse til Malsa. Og nu siger min hjerte har begyndt at danse. Wow. Husk nu på, at du skal altså danse ind med din, og jeg skal danse ind med min, okay? Thank you.
efter nu, da. Faktør er lyse medlem af Club Corny, Tracy Turnblad. Tracy lige her i hvert vores egen dagligstue. Ej, jeg synes nok, jeg har set den her før. Medlem af Club Corny, direkte i fjernsynet. Det er ikke småting. Nej, småting? Det bruger vi ikke her. Hej Tracy, det er mig, Penny. Husker du mig, din bedste ven? Du kan ikke høre dig, dit brøv. Er det rigtigt? Hallo? Hej. Ja, og hun bor her. Ja, vel gør hun så. Nej, jeg er ikke hendes far. Og nu er det tid til at vinke et vemodigt farvel til vores egen festerkid, Brenda. Vi ses det næste år! Og få en ordentlig introduktion af det nyeste medlem af Club Corny, Tracy Turnblad! Du kan gå i gang med Corny og fortælle os lidt om dig selv. Tracy! Jamen, jeg går på Patterson Park, hej. Og så ser jeg dit show hver eneste dag. Og det er alt. Men en dag vil jeg også gerne være verdens første kvindelige præsident. Og danse på Broadway. Man bliver nødt til at optage en stor, hvis man vil være stor. Og fortæl mig så, Tracy. Hvis du var præsident, hvad er det første, du så vil gøre? Sørge for, at det var de sorteste dage hver dag. Hvad? Du har vist fat i en lang ende her. Hvad siger I, folkens? Vi har vist en brandvarm kandidat til titlen som Miss Teenage Hairspray. Nej! Nej. Hun kan jo ikke, lad os se, hun kan jo ikke blive Miss Teenage Hairspray. Altså, hun er jo ligesom før billedet i slank i en fartreklamerne. Og jeg er efter billedet. Og efter, de vinder altid. Og Amber, altid så skæk. Men Tracy, hvad siger du til, vi lader Link Larkin synge en sang kun for dig? Nej! Nej, vi ved jo alle sammen godt, at Link han kun synger for mig. Han er smash forelsket i mig. Se selv. Helt sikkert. Men Tracy, hvad siger du til, vi lader Link Larkin synge en sang kun for dig? Hvad vil jeg sige? Jeg er min forfærdeturens lov! Link Larkin! Vores egen konge Elvis vil nu synge sin version af top 40 hittet Dig og mig. Du har været en konge, uden en dronning.
Mrs. von Tossel, de sorteste af hver dag, den tykke kommunistbige og kys på munden, måske endda under luften. Jeg kan sikre dem. Ultra. Ønsker ikke at promovere provokerende adfærd. Sorte mennesker og tykke piger køber også hårspray, Mr. Spritzer. Hvis man tager det, hvad er det tænkt mig at stille op? Jeg tænkte mig at fyre ham der. Du kan ikke fyre Corny Collins fra Corny Collins Show. Hvorfor ikke? De skifter da ustandsligt hunden ud i en lassi. Mr. Spritzer, hvis de vil holde på serien, er det nødt til at følge med tiden. Showet er perfekt, som det er. At få Tracy med er bare begyndelsen. Jeg har nu fabler, de der til, hvordan vi skal få en ny show. Jeg begynder at få det lidt dårligt. Tror jeg godt, det ligger. Du ved, der står en brækspil på kontoren. Nå, du er rigtig fuld af gode idéer, hva'? Ligesom den her med at gå bag min ryg og tage den talentløse brullepige med i showet. Lige præcis, Velma. Det betyder for nogen med i showet, som rent faktisk ligner de unge, som ser det. Ikke så længe jeg er producent. Det er også et af mine ændringsforslag. Tror du på Collins? Åh, du kender mig da, Velma. Men på den anden side, jeg kan jo altid rykke showet hen på kanal 11, ikke? Så siger vi mange tak. Tracy bliver meget glad for at bestemme på hende som hendes teenage hairspray. Og hun elsker også dig. Meget højt. Hvem du end er. Helt tosset. Hallo? Hvad jeg har på? Slåbrok, sutter og støttestrømmer. Hvad har du så på? Hallo? Hallo? Mor, så er du mig! Jo, selvfølgelig så er du mig. Jeg kunne slet ikke undgå at se dig. Det har bimlet og bamlet så meget i telefoncentralen lige siden. Tag en gang. Hvordan er mit skød inviteret fjernsynsidol? Du er altså ikke vred. Vred? Hvorfor skulle jeg være vred? Hvis du nu bare havde sagt til mig, at det ville lykkes dig, så havde jeg aldrig sagt, at det var umuligt. Men sæt dig nu ned og fortæl. Er det lige så pejligt at være på hop, som du havde drømt om? Er du lykkelig, min skat? Ja, mor. Og jeg er nok også forelsket. Det ved jeg godt. Jeg har øjne i hovedet, men vi to skal have en alvorlig snak om mænd med mikrofoner. Vi har mange knuste piger i køkkenet. Så er der det forfra. Ja, hallo? Ja, det er Tracy Tanda. Goddag, Mr. Pinky! Mr. Pinky? Som i Mr. Pinkys frodige fristelser? Tøj til piger med guds i! De vil ansætte mig som deres talsperson og stilikon! Hvad er stilikon? Jeg ved det ikke! Ja, hallo? Ja, det er altså meget smirrende, men jeg er bange for, at jeg kun laver aftaler gennem min agent. Ja. Vi kommer med det samme. Hvor er du, Mr. Pinky? Din agent? Jeg kender ikke agenter, men det er så værd med en fri dørsæl, ja. Læg den der fra dig. Nu tager jeg min nye agent med ned i frode fristelser, og så ud og med en fin rød. Hvem mig? Ej, Tracy Turnblad. Berømmelse har gjort dig helt til med luft. Du har brug for et professionelt pengemenneske. Sådan en, der tog sig af Eva Gardner. Det var der så mange, der gjorde. Men du ved, hvad jeg mener. Mor, min verden er lige pludselig blevet meget, meget større. Og der kommer jo et tidspunkt i enhver kvindes liv, hvor hun har brug for sin mor. Skat, jeg vil hellere gerne hjælpe dig på din møjsomme vej ud af tøjet. Men kan det ikke gøres over telefonen? Jeg har ikke den her lejlighed siden min hop, og smalder en lille skulder. Hey, lille mor, sæt dig lidt op.
har tid til at sappe fra systuen endnu. Ej, tak, Mr. Pinky. Det er mig, der er Tracy. Åh, Tracy, der har vi en lille solspurte. Nu skal du møde det der TV. Det hedder der slet ikke retfærdighed. Hør, Mr. Pinky, med min søde pige, så får dit tøj masser af ekstra arbejdsfaktor. Hør, Tracy, i stedet for din agentløs, tager din underskønne storesøster med. Ej, nu smiler de vist, Mr. Pinky. Jeg er ikke hendes storesøster. Jeg er ikke... 95 dobbelt D-skål. Så mødes vi endelig. Jeg har store planer. Rigtig store planer. Kom med. Yeah! Hjælpe,
klassen. Link, hvis skæbnen vil, at du kaster bolden til mig, så får en kærne med et kys. Tracy. Skal du bare spille for os andre? Det her spil, det kan altså virkelig godt være brutalt. Men hvad er det der høvdingbold egentlig for noget? Det er lidt ligesom en protestdemo. Når politiet kommer, så er det bare med at... Luk så op. Se at komme væk! Tracy! Åh, var ikke dig. Undskyld mig. Undskyld. Hej. Ej, undskyld. Hej Tracy. Jeg er ked af, at du kommer med i hjælpeklassen, men se det på den måde, at dit hår, det har slået alle skalaer for ekstrem frisyrer. Jeg er så misundelig. Simi, det her er min bedste veninde, Penny Lou Pinkleton. Nej, nå, men der har jeg da godt set før hen ved tyggegummiautomaten. To pakker om dagen. Det er mig. Wow. Er det rigtigt? Ja. Så må du have super duper stærke muskler i munden. Ej. Det tror jeg nu ikke. Jeg tror, det er meget nu, man. Nå, Tracy. Det ser vist rigtigt nok ud, som om du har fået dig en lille titel, du kan vinde dig. Miss Hjælpeklasse. Lad være, Amber. Amber von Kassel, du har bumser på sjælen. Ja, yeah, ja, yeah, okay. Ikke mere sniksnak. Lad os spille noget af det, Amber. Gør jer klar. Parat. Stop. Her, giv til mig. Hey, pølselov. Smag på denne her. Ja. Yeah. Du kaster som en tøse. Det ved du også. Hvorfor gør du? Lad du være med at sigte efter hovedet, det gør pisse om. Ja, sigte efter klunkerne i stedet for. Hey, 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 hey. Jeg nærer snedet min frisyre. Prøv at det er høvdingbold, ikke? Ja, tænkte jeg. Det er ikke 3. verdenskrig, vel? Så kan vi ikke lige slappe lidt af. Spil med en... Nå, ikke? Så slug denne her. Ja! Det er en gas bager på dig! Ja! Okay, piger. Vi stopper for i dag. Kom så med jer ud i bad. Det giver ekstra point. Åh, lille Tracy Thompson. Det var så trængt, at jeg var grav. Nå, kom, Link. Vi går. Det der var ikke nødvendigt, Amber. Jeg sagde, kom, Link. Om lidt. Om lidt. Så jeg venter under tribunen, så. Tracy, er du død? Så må jeg nok hellere have en skolesygeplejerske. Jeg går med. Tracy, kan du høre mig? Wow. Wow. Du er godt nok lækker, når du er bevidstløs. Hvor er jeg? Link? Hey, går det bedre? Jeg tror lige, du er blevet til en rigtig engel. Wow, hvor end jeg er, så lad os lige være med at skifte kanal. Du siger så nogle sjove ting. Det kan jeg godt lide. Og der kommer din venner. Sygt, pejs, hun var sygemeld. Men jeg tror, seaweed, den fandt noget. Jeg fandt nogle vatpinde, og jeg fandt noget plaster. Det fandt jeg også. Og det var en stik. Hvor er han bare omsorgsfuld. Link, det var min gode ven, Cyril. Nå, goddag. Ja, hey du. Nej. Så, hvordan har du det nu? Hvad tror du selv? Jeg er lige blevet slået ud foran hele skolen. Du, Trace. Jeg har en idé. Min mor, hun holder en release party på i vores pladebutik på North Avenue. Vil du ikke med det? Åh. Oh. Jeg tror vist heller ikke, jeg har det så godt. Men jeg så ikke også gerne med. Hvad vil du det? Wow, jeg har aldrig været på North Avenue før. Nej, heller ikke mig. Er det sikkert? Altså, for os tænker jeg.
Og rolig plejesis. Det er cool. Hvad synes du, Henk? Tja, jeg synes, at det er fedt med dig virker som begyndelsen på et kæmpe stort eventyr. Tænk at blive inviteret afsted hen med farvede mennesker. Det lyder så hit. Det er jeg så glad for, at I synes, venner. Det er virkelig ikke alle, der har det sådan. Hvad fik du ud af det? En
en mundtlig dag. Nu er ikke mere sniksnak, vel? Vi er jo alle sammen kommet for at danse. Vil du være med på lidt boogie? Jeg har ikke tænkt mig at smide det hele på gulvet for andres skyld.
Kom, jeg går nu. Jeg synes, du skal komme med. Nej! Jeg vil gennemføre det her. Og det burde du også. Det er det rigtige at gøre. Længe, hvad du så bliver her. Beklager. Men jeg troede lidt, at vi var... Ja, også mig. Men nu er det hele blevet lidt kompliceret. Og ja, der er ligesom også det med Amber, så ses lidt skat. Åh, Tracy, sikkert noget om mig. Mor, hvordan kunne jeg også tro, at sådan en som Link Larkin kunne falde på sådan en som mig? Hvorfor skulle han ikke kunne det? Du er jo vidunderlig. Slå ham ud af hovedet. Ligesom den gang med Elvis. Lad være med at drille. Jeg har virkelig af ham. Jeg tror aldrig, jeg har haft det sådan før. Det forstår jeg godt. Og han kunne sikkert også godt lide dig. Drengen er ikke for kloge. Giv ham lidt tid. Så finder han selvfølgelig ud af, at han er helt pjattet med dig. Det skal du sige. Du er min mor. Udover at være din mor, så er jeg også en forelsket kvinde. Og vi ved, hvad vi taler om. Men Tracy, hvad nu, som er ret? Og du sætter din karriere på spil? Det var kun på grund af Seaweed, at jeg kom med i programmet. Og nu skal der altså betales tilbage. Det er far at sige det der. Okay, vi gør sådan her. I morgen kommer I alle sammen med os mødre og søstre. Så mødes vi rundt om hjørnet ved studiet og lader os skilte. Og skriver ord på dem. Du har ikke for første. Mor og jeg er lige i hælde for jer. For behar. Nej. Ja, for ingen vil kunne skubbe dem gennem børn igen, når vi to først er i vejen. Crazy. Det kan jeg jo ikke. Der er ikke nogen, der har sagt noget om, at jeg skulle kunne træde frem på landstækkende fjernsyn. Det kan jeg ikke med min nuværende vægt. Ej, hold dog op. Skal man lige tip for at have liv? Se på mig. Jeg er fjernsyn. Men Mrs. Motormouth, de er jo berømt. Jeg er bare en husmor, hvis livvide springer skalaen. Jeg har adskillige målebånd på samvittighed. Heller breder sig og kede sig. Mester Turnblad, du har vel ikke noget imod, at konen har en smule pondusværen? Nej da, tværtimod. Jeg ser det som prima fast ejendom. Og jeg er den vigtige livhæver. Lige præcis. Noget til gården og noget til gaden. Og til med at flotte på facaden. Prøv at være. Fremtiden var jeg faktisk ligesom dig. Alle ikke er vej lækker, lad os dig. Mit hår var brun og kedelig liv, trist og hård. Jeg gjorde mig selv usynligt, det var lettere sagt end gjort. Men min mor vil skås dig i den store tabel. Så du må lære at elske hele pakken selv. Hvor vi hedder, for hvad styrer spørgsmål, hvor vi hedder, så vi er med i fødsel.
sidste blok. Næsten. Men den sidste der. Du er smuk. Thank you.
gang, at jeg skulle opleve at få pletter på min straffeattest. Hvis min mor havde levet, så ville hun være så stolt! Husk på, din mormor var kvindesagsforkæmper. Nemlig! Åh, Mrs. von Tossel, vi er ikke færdige med dig. Vi marcherer igen og igen, indtil de fanger de nye takter. Så skal du bare videre sammen med resten af cirkuset til jeres jungle-musik. Folk er da ligeglade. Men I kan godt glemme alt om at trappe op til det store show. Jeg sørger for, at der er bevæbnet vagter rundt om hele bygningen, så I ikke kommer ind for en radius af 100 km. Skak og mat, lille skat. Von Tossel, hvem er? Von Tossel. Aber? Ja, det er os! Ja, selvfølgelig det. Okay. Mine damer, jeg er blevet bedt om at fortælle jer, at jeg er blevet løsladt. Med en undskyldning fra staten Maryland og en personlig hilsen fra guvernøren selv. Guvernøren, siger de. Ja. Søde, kortlemmet Robert. Ham kan jeg godt huske. Jeg tror stadig, jeg har et par snapshots i min bankboks. Nå, nu må I to herrebrede hænge i busvin her med undskyld. Jeg har et landsdækkende tv-program, der skal produceres. Det er aldrig sket. Jeg har aldrig været her. Og Tracy, hvis du har en besked til Link, så skriv den på min læber, så er vi da i hvert fald sikre på, at han får den, ikke? Ciao, ciao! Farvel, Baltimore Bundfald! Jeg kan stadig ikke lide helt ind i Mrs. T. Sådan kan shotten her virke hyggeligt, når det er gået. Der er besøg! De damer, der er stillet kaution. Tak Gud, for den lægger på mig ud! Jeg har betalt kaution! Men Wilbur, hvordan? Det var sgu meget nemt. Jeg tog bare et lille lån i Food & Firemøg. Far! Men butikken, den er jo hele dit liv. Nej! I tog ikke hele mit liv. Desuden var jeg nok til hele banden, så vær sko alle sammen. Vi kan bare smutte. Det kalder jeg en familie. Humor, gavmildhed og god vilje. Så Peter, skal vi til at smutte? Øjeblik, Karlsmar. Folkeforførende fra en flæskesvær. Hun bliver her. Jamen, prøv nu lige at høre. Jeg vil tage en kaution på hver en. Jeg fik grupperabat. Nej. Spis øje en gang. Kan du læse? Nej, selvfølgelig kan du ikke. Okay. Tracy Turnblad skal med omgående virkning tilbageholdes uden mulighed for kaution. Efter udtrykkelig ordre fra guvernørens stab skal hun placeres i isolationscellen og forblive der indtil videre. Så sådan er det. Guvernørstaben! Mrs. von Tossel, tænk at manipulere med hele det strafferetlige system. Bare på grund af en konkurrence. Hvor uamerikansk. Gør nu ikke helt værd for dig selv med. Og for jer andre, forlad stedet i god ro og orden nu. Prøv at høre, jeg går ingen steder uden min datter. Ved du det? De kan ikke behandle mig for evigt, og desuden har jeg en del at tænke over. Det kan jeg simpelthen lige så godt gøre i en isolationscelle. Jeg tæller til tre, og hvis ikke jeg forladt stedet inden da, så ender jeg igen for at lovligt indtrænge. Kom, vi går. Vi gør mig ikke, så skal vi ikke. Hør nu! Hvis du så meget som krummer et hår på min lille pis velfriserede hoved, så skal jeg den undervurdere mig nok vise mig, hvad spandet spidser også kan betyde. Du må holde mod øjnene. Det her bliver alt det sidste, du hører fra os. Tracy. Var du heldig, du slipper for blækregnet. Jeg savner at kysse dig.
Ja, Mr. Pinky. Selvfølgelig forstår jeg, at I må beskytte deres forretningsimperium, men jeg vil bare... Jo, vi skal nok returnere tøjet. Altså, mamelukkerne. Jeg har kun brugt dem 2 gange. Men Mr. Pinky, hun er jo bare en lille pige. Små piger gør dumme ting. Hvor skulle alle de andre små piger ellers komme fra? Mr. Pinky, det er bare ærgerligt. Farvel. Wilbur, nu går jeg snart fuldstændig fra koncepterne. Jeg er fornuftig værd og dårlig nævrer det her. Tag det nu roligt. Jeg kan ikke tage det roligt. Der findes et særligt sted i helvede for mødre, der efterlader deres døtre i fængsler og arresteret for at prøve at afskaffe racediskrimination i et kendt dansk program for teenager. Prøv nu lige en gang at høre, hvad jeg synes. Det sted færdigt! Og det er ikke en hyggekrog, skulle jeg hilse at sige. Du er bare for folk at sige om dig, ikke? Er du ikke? Men er du klar over, hvor mange gange jeg blev kaldt vanvittig? Jeg siger bare, jo tak for komplimenten. Jeg er gerne vittig, både til vands, til lands og i luften. Desuden så har vi ikke svigtet Tracy. Jeg har faktisk lige her, hvad hun har brug for. Imponerende, men hvordan skal den ting, skulle hjælpe vores Tracy? Bare vent og se. Nå, nu er jeg med, så du er en visionær opfinder, der løser alle problemer, og Tracy er en stjerne, der løser hele verdens problemer. Men hvad med mig? Jeg havde faktisk også en drøm. Kan du ikke huske, at jeg sidder alt med tøj selv, hva'? Men jeg drømte om at lancere min egen kollektion af kjoler til kvinder med krop, men det blev jeg jo også for fed til. Du var dygtig, Edna. Du er dygtig, Edna. Og hvad kom der ud af det? 20 år senere står jeg stadig og vasker og lapper og stryger andre menneskers tøj. Jeg er ligesom sådan der bonushæfte, halvfyldt med sparemærker fra en butik, der for længst er lukket. Pludselig, så føler jeg mig bare så gammel. Sluder! Lille mus dog. Du er jo frisk som en rosenknop. At være sammen med dig, det er som at have et turpas til Tivoli. Hver eneste dag, jeg husker bare at høre hjem, men jeg har sin dig. Ting er brudet i en kort periode, men du er altid min nummer en. Skørt op, jeg går dig, jeg stod med komporter, men enden er fuldstændig som du blev. Smage af noget. Og at gå ud om de mærer, er det bedste en fald jeg har fået. Altid går til dig, for hun er med videre. Men du gør det for mig. Og hver gang klokken slår, ved jeg, jeg får en time mere med dig. Det er en lopnis. Hver dans er ren magi, for det du er min nummer en. Rigtig for griller og Castro han driller, men du er altid min nummer en. Håret bliver høj og mit lugter er smøger, men du gør mig varm og bouquet. Hver eneste dag du gør, du står om kuglen og siger thank you.
du min nummer en. Tracy, jeg ved godt, at en smørsnor som mig slet ikke er en revolutionær heldinde som dig er værdig. Men jeg har noget til dig. Ja, altså, den er blevet lidt ridset, for Amber kyldede den lige i hovedet på mig, da jeg sagde, at jeg bedre kunne lide dig. Sagde du virkelig det? Ja. Vil du overveje på min ring? Om jeg vil. At miste dig er som at miste mig selv. Som en eller anden dreng, der hedder Milton, har skrevet på drengtoilettet. Hvor den smuk. Jeg er heldig. Jeg har gode forældre, mit eget værelse. En masse singleplader, tre sweater. Og et kørekort, der først udlever til september. Men det er som om, der har været det. Missing link. Jeg tror, hvad du mener. Tracy, de kan bringe dig til at kysse, men ikke jeg synes. Ja, for jeg er en selvklæder, når der ikke er ting for at stå. Jeg tænkte ikke på andet end, hvor helt utroligt godt jeg så ud. Nu forstår jeg lige bedre end, så du var der på støj. Tracy, jeg er forelsket. Yeah, he had more than
Så jeg bare vidste selv, vores farve kunne holde skilt ad. Men den her knude, der er altså en anden snak. I min ghetto. Så er personen i mit hus! Nu får jeg
står i F. En perfekt aften, så bryder resten. Mrs. Mortimer, se, der er på knæ 2 nu. Og nu til de lokale nyheder. Teenage-idolet og oprørslederen Tracy Turnblad er flygtet fra Baltimores kvindefængsel. Myndighederne mistænker det tidligere så lovende og stuerene sangtalent Link Larkin fra TV, fra den er medvirket i flugten. Hvis borgerne antræffer disse personer, bedes man underrette politiet, eller hvis der ikke er en telefon i nærheden, skyder dem ned på stedet. Og nu til nyheder fra underholdningsbranchen. Ornitologisk forening jubler over lanceringen af filmen Dræb ikke en sangfugl. Gud for i skyen, hvad der gør med byen? Hvem er der? Hej, skat. Mor. Og det var Penny. Yes, ma'am. Jeg håber, det er okay, at jeg tog med hjem. Jeg skal bare hen væk fra hende. Heksa en mor. Selvfølgelig. Jeg så det for første gang, I dansede sammen. Og det er okay med dem? Selvfølgelig. Kærlighed er ikke noget, man kan slå ned. Det er en gave fra Gud. Det er desværre bare ikke alle, der har regnet den ud. Så I to må hellere stå fast. For snart vil I møde en karavane af chikane fra folk i alle farver. Det går nok. Min mor slår mig alligevel ihjel. Nej, hun gør det ikke. Slår det ham ihjel? Hey, Mrs. Motormouth. Jeg har hjulpet Tracy med at flygte fra resten. Det ved vi da godt. Det er på alle tre kanaler. Hvad så du og det var nemmere at bryde ud af fængselen og få en taxa til at gå hjem i det her i kvarter. Godt nok. Vi må hellere se at skynde os. Der er mindre end 24 timer til tv-udsendelsen af Miss Hairspray. Vi får måske kun den her chance én gang. Så det første, jeg vil gøre, det er at få Corny og vagterne fra showet til at hjælpe os. Måske kunne din far også hjælpe noget til gode idéer. Desuden så kender jeg en fyr, der er virkelig god til det her. Jeg bliver nødt til at tage tilbage på politistationen og mande mig selv. Hvad? Hvad? Jeg kan ikke blive ved med at udsætte jer alle sammen for fare. Vi skulle have talt os sammen, før vi brugte ud. Min far kan miste fuld og far i mig. Link, du kan komme i fængsel for det, du har gjort i aften. Kun en nedrivelse på bagsædet. Jeg sværger. Og Mrs. Mortimer. I aften har vi været nyhederne på tre kanaler. Jeg vil ikke have, at de bliver arresteret for at skjule en undvind i fanden. Og Penny. Din mor slår mig ihjel. Nej, hun slår da ham der ihjel. Jeg har allerede været fængslet en gang for bakken med piger. Jeg springer gerne over denne gang. Ja, og desuden så har vi allerede gjort det før. Og det lykkedes jo i hvert fald, ikke? Ja, og Mrs. Van Tassel sagde jo, der ville være bevæbnet vagter ved inventoriet. Med hvor? Nogen kunne blive skudt. Og for hvad? Bare for at kunne få lov til at danse i de hvides tv-show. Hold så op! Der er ikke nogen, der har sagt, at det her vil være nemt. Hvis noget er værd at opnå, så er det også værd at kæmpe for. Og Tracy, hvorfor tog du fat i alt det her til at starte med? Var det bare for at komme i tv og danse? Nej! Men var det så for fat i drengen? Nej, jeg var ved at miste ham på grund af det her. Var det så måske bare håbet om at blive berømt? Nej, jeg synes jo bare, det er tåbeligt, at vi ikke alle sammen kan danse sammen. Okay. Så har du prøvet én gang. Et skud fra borgen må jeg så ikke gøre noget dårligt? Børn, prøv at høre. I er ikke de første, og I bliver helt klart heller ikke de sidste. Men jeg kan godt love jer, at mor her, hun bliver stående, til moren en dag bliver stået ned. Hvilken mor? Imellem os. Yeah.
direkte fra den nyrenoverede Baltimore Auditorium. For første gang på landsdækkende TV. Corny Collins Gallagher Show! Og Tracy Turnblad helt lige. Men eftersom ifølge politiet, at Miss Turnblad stræder på flugt. Ja, hvor hedder du på diæt? Kan det være afgørende for konkurrencen. Men vi følger reglerne. Og reglerne siger, at hver finalist skal danse sig til sejren. Så Amber, er du klar? Så klar til min harpe på sin tid, Corny. Tracy Turnblad, det her sang kommer til dig. Thank you.
Lad os lige se, hvad seerne stemte først, ikke? Må vi se på indstillingen? Yes! Amber von Tossen vinder en klimensejr! Ja, hvad sagde jeg? Hitler, tronen og kronen og blå... Ja, tak! Ja, tak! Ja, tak! Ja, tak! Så kan I godt få jer i stød for mig. Men lige dig, Dick! Amber! Hvem vil den fremtrådshøjere tilbage? Lige på sekundet! Jeg mener, jeg kender absolut intet til den komplicerede slagplan. Alle sammen, den er altid for sig! Helt officielt integreret!
sammen igen. Det er fræfuldt. Telefonen er rødglødende. Hele landet ser med. Selv kommandøren har ringet. Han er så begejstret for showet, at han har benådet Tracy. Og han tilbyder hende et fuldt stipendium til college. Den slags reklame er helt uvurderlig. Velma, du er et geni. Nå ja, det er jeg. Ultrahøj står over for at lancere en ny produktserie. Og jeg har været denne kvinde til at stå i spil med kampagnen. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Men jobbet følger hjertekontor med udsigt, firmabil og et honorar for adskillige cifre. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Fælde mig på en tossen. Jeg udnævner dig hermed til vicedirektør for udtrykket. Skønhedsprodukter til farvede kvinder. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Og så vil jeg ikke gerne høre jer to synge vores nye kampagnesang. Jeg tror godt, jeg kan skaffe en bedre kontakt. Hej. Vi står og kæmper bordet. Jeg vokser min datter tilbage! Jeg ved, jeg har hende! Jeg har selv set det i fjernsynet! Gud, er man hende dog? Jeg kunne næsten ikke genkende dig sådan som du er mig. Det er ellers lige mig. Ja. Du ser jo også lykkelig ud. Og jeg ville lyve, hvis jeg sagde, at jeg havde ønsket det her, men hvis den flotte, langglemmede og smidige, sorte fyr her, han er årsag til hos tråd og sådan der. Ja. Så må jeg vel overgive mig. Alt lykkes i fjernsyn! Det er måske lidt mærkeligt nu, hvor vi direkte fjernsyn er ting. Men hvis jeg ikke får lov til at kysse dig lige nu, så tror jeg, jeg eksploderer. Det kan vi da ikke have lidt. Det er bare skidt, det der! Okay, inden jeg får fuldstændig fra patienterne. Hvis hun står der, hvad fanden er der så i den der? Mit mesterværk. Sig mig, giv mig din hånd. Jeg må klæde den, hvis du tømmer af. Jeg må sige, det her bliver nok det største fund, der nogensinde er blevet sat i barnåret. Hold da op, hvad er jeg gået glip af? Jeg har siddet lidt dumt siden frokost, og jeg vil nok lige vente lidt med at gå ind i den, hvis jeg var hjemme. Mor, vi klarede det! Vi er fjernsynet i hele Amerika! Fjernsynet? Jo, hvad så derude? Det her har jeg selv siddet!
Thank you.